Hej alle sammen, gris og velkommen vi til en gris chat video. Så det her, det må nok være gris chat nummer 6. Så hvis du ikke helt, igen, hvis du ved, hvad gris chat er, så er det mest bare sådan en snakke video. Der kommer ikke til at være en tutorial eller noget, jeg vil vise jer. Det er bare noget, jeg vil fortælle jer i for. Så jeg har fem ting, jeg gerne vil snakke med jer om, og ja, lad os bare komme i gang. Så den første, det er nok den største ting, som jeg sådan virkelig sådan har lyst til sådan at, announce, kan man godt kalde det. Og det er en world painter konkurrence til, altså, til jer. Uh, og det handler om, at uh, I skal lave et map, og så skal I sende det til mig, og den der laver det pæneste map, uh, vinder. Og vin alle deltagere, ligesom, ligesom det foregår, ligesom på min, ligesom min profilbillede konkurrence, som jeg holdt her, her i slutningen af 2014, der holdt jeg en, en uh, konkurrence om, hvem nu kan lave mit, eller et uh, profilbillede til mig og vinderen fik et shoutout, eller alle deltagere faktisk fik et shoutout. Så ja, yeah, og det, det tænker jeg, det, er, ikke, det er, der er ikke noget, der er ændret der. Alle deltagere får et shoutout. Øhm, selvfølgelig vinderen får et meget stort shoutout, altså stort, stort jeg overhovedet kan give. Så ja, yeah. og øhm, så snart den her video den er uploadet, så starter konkurrencen. Og konkurrencen den slutter den 12. marts 2015. Og det betyder, at I har tre uger. Tre uger, det er det, I har til at lave mappet. Um, ja, altså I skal, uh, ja, og så er der også sådan nogle, nogle krav, det er selvfølgelig, I skal, når jeg er færdig med at lave mappet, så skal I putte det ind i en, uh, in en WinRAR eller en zip-file, og så skal I sende det til min gmail, det er gris1000mail, gmailcom Der er helt nede på der, i bunden af beskrivelsen, der er der også, uh, der, der står det også, I kan også uh, gå ind på min uh, om-tab, altså about-tab, der står der også min, uh, den e-mail, I skal sende det til. En anden ting, som jeg også skal gøre, det er, at I skal gå ind, og sende mig et 3D eksporteret billede af mappet og den måde jeg gør det på det er at øh, I ved godt hvordan I åbner et 3D view inde i WorldPainter hvis I ikke gør så tryk bare Ctrl 3 eller så går du op i files og så går du helt ned i bunden altså den der tab op i toppen hedder files der hvor man åbner og gemmer og gemmer som og sådan noget så går du helt ned i bunden der står der view 3D view eller et eller andet noget med 3D så kommer sådan et ekstra billede op og så oppe i toppen, der skulle du gerne være noget, der hedder eksportere 3D billede, noget af den stil. Og så kan I så eksportere det billede, I ser der. Det skal I også have importeret med ind i mit billede. Og det er mest sådan, så, så jeg lige ved, hvor billedet er. Det er faktisk noget, jeg tænker på at gøre uh, til andre folk, som sådan fremover spørger mig, om jeg vil lave episode Så putter jeg også sådan et billede med ind i, med, ind i uh, med deres fil. Så det er sådan, ja. det er sådan. En anden ting, det er, at uh, mappet det skal maksimum være 3000 3000 eller maksimum radius 3000 så det er jo lidt radius altså et diameter 3000 meter diameteren skal maksimum være 3000 så, og det er sådan det eneste det eneste krav ellers så kan du bare lade fantasien løbe vild altså bare lave hvilken som slags map bare det ser pænt og at øh, man sådan ved hvad, hvad det egentlig er for noget og altså, det kan være alt muligt det kan være med det kan være et kæmpe stort ørken biome, det kan være et kæmpe stort jungle biome, det kan være øh, alle mulige biomes, det kan være med nye biomes, nye biomes, som man måske ikke ser i normal Minecraft, men noget, som du måske selv finder på. For eksempel, jeg fandt på min fantasy map, eller fantasy biome. dog, som er lidt mere, lidt mere det, jeg tror, jeg vil sige, det er lidt mere flyvende øer med bjerge og krater samtidig. sådan lidt, ja. Men ja, bare lav et land. Et eller andet nyt et eller andet realistisk et eller andet pænt. Det er, det er mest bare det. Ja, yeah. så skal du bare sende til min e-mail. Og øh, en anden ting, som jeg selvfølgelig også gør, hvis du nu har en YouTube kanal. Hvis du nu er YouTuber og laver videoer og sådan noget, og du gerne vil have mig til at, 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 at linke til din kanal, så husk lige at smide et link til din kanal i den der mail der. Så du bare lige skriv din din altså din YouTube kanal der. Det vil være fint nok. Så ved øh, folk hvor, hvor hvor de kan finde dig. Så ja. Og Ja, som jeg sagde før, konkurrencen slutter den 12. marts så tre uger fra nu af, det har jeg til at lave det. Og ja, ellers så er der ikke mere. Bare gå løs. Jo, en anden ting det er selvfølgelig, at der øh, kommer ned i der kommer til at være alle de der links til mine custom brushes, til de custom træer jeg bruger, til min stoner Bushes Pack, til mine flyvende Øer, altså Alt hvad jeg kan finde på, jeg har lagt op, op til download af, af tools, til World well Painter og øh, ja, alle, de tools, jeg bruger, som, som man ikke kan finde i det normale wallpaint. Og, og, og ligger også download link op til wallpaper, hvor man kan downloade det og sådan noget. Alt muligt, hvis I ikke har det allerede. Og I, I selvfølgelig er selvfølgelig velkommen til at gå tilbage i, til min kanal og se alle de tutorials, I har lyst til. Sådan. Og du vist det. Så det var min wallpaper konkurrence. Så det håber jeg, at, at I har lyst til at være med i. En anden ting, jeg også gerne lige vil sige tak til jer om, det er fordi, her for nogle få dage siden, der ramte jeg 100.000 views på min kanal. Altså totale views i alt på alle mine videoer til sammenlagt videovisninger. Og det er 100.000, og det er vildt. <laughs> og det er jeg rigtig glad for. Og jeg er rigtig glad for, at I, at I kan lige se mine videoer. Jeg har næsten op på, har, når jeg laver den her video, så har jeg 1.750 subscribers også. Og det, jeg er virkelig glad for, at I kan lide mine videoer. Og øhm, det, det giver mig også en rigtig god motivation til at øh, blive ved med at lave videoer, så jeg skal endelig have tak for. Så ja, det var bare lige hurtigt det. Tak for de 100.000 subscribers, og tak fordi I ser mine videoer, og tak fordi I liker mine videoer. Bare lige hurtigt tak. Okay, så er der sådan noget her, det, det, det der kommer nu, det er sådan lidt mere måske. Altså det, er, det jeg kommer til at sige nu, det skal I tage som lidt måske, for det kan være, at det her det overhovedet ikke bliver til noget overhovedet. Men en ting, jeg har sådan tænker på at gøre, det er fordi, at på mine timelapses, alle mine timelapse-videoer, der, der har jeg jo ikke. Der laver jeg jo, der laver jeg det både en beskrivelse på dansk og på engelsk. Og det betyder også, at jeg har fanget nogle engelske engelske viewers og sådan noget. Og de sådan har spurgt mig om, hvordan i den verden har lavet det her map, og jeg, jeg kunne godt tænke mig, at, at, at øh, vide, hvordan man laver det her map, og jeg har nogle problemer med det her, og jeg skal. Jeg kan godt tænke mig at prøve at øh, vide, hvordan du laver sådan en fit map. Og sådan altså. De kan selvfølgelig ikke forstå dansk. De fleste af dem, dem der skriver på engelsk. Så. Jeg tænker sådan, bare for sjov bare én gang. Så jeg laver en engelsk video, og så laver jeg en eller anden ultimate world tutorial, og hvor, jeg, hvor, jeg, simpelthen forklarer alt, hvad jeg, alt, hvad jeg ved. Og det her, det er sådan noget, jeg altid har lyst til at have lavet, lavet fordi jeg, havde, jeg har næsten, jeg har snart været over 20 tutorials på worldpainter. Alle mulige former for worldpainter tutorials, og jeg har faktisk en, der kommer ud i næste video igen. Den der Jungle Biomes tutorial. Så der ved I, hvad kommer næste. Så ved I, hvad der kommer som næste. Okay. Um, så jeg ved ikke helt... Er det måske noget, I har... I måske er interesseret i, i en eller anden ultimate worldpainter tutorial, hvor man bare forklarer alt, hvad jeg ved om worldpainter. Og giver en hel masse tips og tricks, og måske også sådan opdaterer alle mine tutorials, sådan... Så, så jeg kommer op til de, de, de skill jeg har nu. Altså alt muligt. Alt muligt. Skriv ned i kommentarerne feltet, og så spørg om, eller skriv, hvis I er lige interesseret i det. Ellers så tror jeg, at jeg gør det, fordi det, eller ja, det ved jeg ikke om jeg gør det. Det måske, måske gør gøre det. Så de uh, dem, der, er sådan, der ser engelske videoer, for jeg har faktisk også fået et par, par uh, ikke-danske uh, subscribers og følgere og sådan noget. Så det er jo lidt. Okay. Jeg tror, du udelukkende ser min video på grund af min timelapse. men det er op til dem. Jeg er er glad for, at, de, glad for, at uh, de ser med. Okay, så er der også en ting, jeg altid har lyst til at uh, have på min kanal, og det er en eller på min video, det er en intro og en outro. Og det er noget, jeg sådan har, har tænkt mig at, øh, at, prøve på at lave et projekt på. Uh, jeg har dog nogle få idéer til, hvordan man kan lave sådan et, øh, til, man kan lave et, et, et intro. Jeg har sådan med at... Jeg kan lige ud for, at forklare, hvad jeg har af idéer til en intro. Det er, hvor man ser, eller, hvor man har bare et eller andet baggrund, en eller anden klassisk Minecraft baggrund. Det må lige må være af det er bare et landskab for eksempel. Og så, så, der, så kommer der sådan nogle tekster ind af, hvad jeg for laver, og så står der... Worldpaint tutorials, Minecraft tutorials, uh, øh, byggetutorials, øh, showcases, timelapse, øh, alt muligt. Alle de der forskellige ting. Så nu kommer jeg så ind som sådan en tekst, og så kommer jeg sådan hurtigere og hurtigere ind, som sådan ligner sådan en sådan, ligesom toglyd. Uf, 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 uf. Øh, og så eksploderer det, og så står der krigstusen eller et eller andet. Jeg, jeg, har, jeg har, det sådan, jeg har det inde i hovedet, men jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal klare det over. Jeg tænker på at købe et nyt redigeringsprogram også. Det vil jeg også en, ting, jeg gerne vil sige. Fordi nu har jeg lavet video i næsten lidt over et år, og jeg bruger stadigvæk Windows Movie Maker. Og jeg vil sige, at det er okay, men jeg kunne godt tænke mig, at øh, jeg kunne tænke mig at have det, have det, sådan lidt, lidt bedre. Altså det kunne godt være lidt bedre. Nogle gange så, nogle gange så er det virkelig ikke sådan virkelig særlig så godt at bruge. Nogle gange så er det virkelig frustrerende. Så jeg tænker på at købe et eller andet, andet video-redigeringsprogram, så jeg kan lave den intro. Og måske en outro også, sådan noget. Så det er, det er, når jeg sådan går og, sådan og summer lidt over nogle små idéer, så jeg ved ikke helt, om jeg overhovedet forlader det, eller hvornår jeg forlader det. Okay, så er der en anden ting, som jeg måske havde sagt i, eller jeg mener, jeg sagde det her i den sidste krigschat, altså krigschat 5, at jeg har tænkt at købe et videokamera, men uh, det har jeg ikke forklaret gjort endnu. <laughs> uh, fordi jeg, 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 ved ikke helt, om det er noget, I overhovedet er interesseret i, altså sådan nogle webcam video. Jeg ved ikke, om det er noget, I er interesseret i. Uh, måske for mig. Altså, måske. Skriv det ned i kommentaren, hvis I er. Men ellers, øh, kender I sådan et, øh, et, videokamera, som I gerne vil anbefale mig? Altså det skal ikke være sådan et vildt dyrt det, det skal være sådan måske sådan 1000 kroner, og måske lidt mere, måske lidt mindre. Øh, sådan der omkring, og det skal bare være sådan simpelt lidt, hvor man sådan kan, sådan en håndkamera, meget simpelt, meget lille. Og øh, det skulle kunne optage nogle, det skal kunne optage minimum 720p. Og så vil jeg også gerne prøve at have det til at kunne optage 60 frames per second, det kunne være rigtig fedt. Så er det et eller andet kamera Som I vil anbefale mig Så skriv ned i kommentarerne Så Så jeg prøver at tjekke det ud Okay Så Nu har jeg sige ret mere Så ja, yeah. Det var lige det Lige hurtig øh, uh, Summering af hvad jeg har talt om Der er en World Panda konkurrence Ude nu Deltag Please Ikke nok uh, Det går rigtig fedt Og Tak for de 100.000 views Jeg har fået på min kanal Og jeg tænker måske også på at lave en ultimate worldpainter tutorial på engelsk, hvor jeg fortæller alt, hvad jeg har lyst til, at, alt om jeg har, alt jeg ved om Og så har jeg nogle øh, projekt med intro og outro, sådan en kørende, jeg er ikke gået i gang med noget nu. jeg er bare noget, jeg sådan har en idé om. Og er der en videokamera, I måske kan anbefale mig, eller har I overhovedet lyst til, at jeg laver webcam-videoer. Så ja, du har alle de fem ting, og jeg håber bare, at I nød med videoen. Så ja, tak fordi I så med. Jeg er Chris Hvis du kan lide videoen, så bare like, subscribe og kommentere. Det vil mig rigtig, rigtig meget. Og hvis sætter rigtig stor pris på det. Så ja, vi ses bare i næste video. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.